Okay, drenge. Velkommen til første udfordring. En rigtig mand skal være determineret og skal kunne give retning. I skal finde sammen 2 og 2, og så skal I ved hjælp af kort og kompas finde vej. Hej med dig. Jeg hedder Axel. Hej. Må jeg sidde her? Hvem er du egentlig? Hvem jeg er? Jeg kan ikke kende dig fra skolen. Kom, lige sammen. Ja. Hvad laver du? Jamen, jeg vil bruge Maps. Det gør de andre sikkert også. Nej, jeg er også lige flyttet til med min mor fra København. Hvad siger du, okay? Jeg vil altså godt vinde på den rigtige måde. Så fandt hun den her tur. Tvang mig med på den. Jeg ved sgu ikke med ham, William, der. Fuck, hey, med ham. Men han virker altså virkelig som en ordentlig bøv. Lav, seriøst, vi har gået for evigt. Hvad skete der? Kan du måske aflæse et kompas? Vi havde bare problemer med kompasset. Okay. Lav, jeg aner ikke, hvordan man aflæser et kompas. Hvem bor du egentlig på værelse med? Jeg bor bare alene. Ja, du skal bare trykke til det. Lav! Kom nu, Lav. Bare gør det. Jeg tror, næste udfordring går i gang. Jeg vælger William. Hvad laver du? Det synes jeg er stupid, altså. Hvorfor valgte du egentlig William tidligere? Det ved jeg ikke. Skal vi lave noget? Ja, så er det jo bare... Ej, det er fandme klamt, Axel. Ja. Jeg har faktisk en idé. Okay. Hvad er det? Lav, for helvede! Skal du med? Hvad skal vi? Ikke flytte. Har du tænkt at sige undskyld? For hvad? Du skød bolden i hovedet på ham. Det gør sgu ondt på ham. Det er lige meget. Ellers hvad? Så skulle det er lidt koldt. Ja. Vi går tilbage nu. Tillykke med det. Ja, kom så, drenge! Kom så, drenge! Tak for hjælpen. Nå, hvad så, Lav? Har du forstået det? Fuck, skide! Hej. Vil du gøre, hvad så at gå? De er virkelig nogle idioter. Jeg tænkte på at tage ned til tømmerflåden. Ja, jeg skulle have sagt noget. Besked. Hvis du vil med. Måske. Altså, er du sur på mig? Eller sådan noget? Det var ikke, fordi jeg prøvede at gøre det værre. Du kan det fandme heller ikke ligefrem bedre, Axel. Selvfølgelig kan han det, mand. Kan du ikke det? Kan hvad? Drik en ubåd. Hvad fanden har I gang i? Det var en del af spillet. Fedt spil. Så I det? Men det er det bedste, du kunne. Vil du bare gerne være alene? Det var et fucking tøsespark. Ja, det er fucking tøsespark. Jeg er så ked af det, jeg sagde i går. Fucking bøssespark, mand. Bøssespark, mand. Det var virkelig en klaphat. Det ved du godt, ikke?
Undskyld. Du ved godt, du ikke behøver at være ligesom dem. Ikke? Du er cool, som du er. Præcis som du er. Jeg vil altså bare sige, at jeg er virkelig ked af, hvis du har misforstået tidligere. Så jeg er ikke rigtig fyr. Det er altså virkelig ikke noget særligt. Bare lad mig være, okay? Men det er helt okay, hvis du er. Det er jeg ikke. Michael og jeg har fået nys om, at der er nogen, der har drukket alkohol i nat. Ved du egentlig, hvem det var, der sladrede til de voksne? Axel, der er sladret. Bare Axel, var det ikke? Er det koldt, hva'? Er det koldt? Fucking godt. Han har virkelig nogle problemer med at holde sin mund lukket, den dreng. Hvad så, Lav? Skal du være med til at vaske københavneren ren? Jeg har en idé. William, slip ham! Fucking ikke røre mig, mand! Undskyld. Jeg er fucking træt af dig, mand. Vi skal vente. Fucking træt af dig også, mand. Bøsser. Vi er cool, Lav. Er du okay? Hey. Hey. Lækker. Tak. Vil du have? Så skal vi sgu hjem. Ja. Jeg går lige ned og pakker. Ja. Det har sgu da været en markedstur. Jeg har fået en ny ven. Nå, hvor spændende. Hvad med det?